kammerat Christian fra Peru. Nå, fint. Så kan jeg få dig til at holde ud inden her? Ja, vi skal lige høre, fordi hvor det vil være bedst. Nå, nu ja. har vi en med tryk her, og den her skal også være med tryk, så måske hvis det kunne være sådan lidt nedenunder her. Kan jeg gøre det på bagsiden? Ja, det er perfekt det der. Bare sådan relativt stort, ikke? Ja. Så var det var en. Er han fra Bro, eller? Ja, han er fra Bro. Nå, nice. Skal lige holde lidt. Ja. Jeg er også fra Bro. Du er også fra Bro? Jo. Men halv peruviansk, men halv dansk. Nå, okay. Ja. Det er koldt her. Ja. Har du lært lidt spansk? Ja, jeg øver mig i gang. Ja, men det er svært. Ja, det skal nok komme. Ikke så svært som dansk. Nej, dansk er nok, de dansk er rigtig godt. Jeg lærer nu dansk, så det er meget svært. Ja, det kan jeg forstå. Hvad så med at snakke med holdkammeraterne? Det er på engelsk, og jeg forstår mere spansk, end jeg selv snakker, så altså, jeg forstår sådan rimelig meget, ikke? Ja. Så det er faktisk okay. Okay, ja, det skal du godt. Du må også sige hej til Millie og Christian. Millie og Christian? Ja, sig hej. Hej Millie og Christian. Santiago. Nå, og Santiago. Og Santiago. Tak. Tak.